kan. Hvor er du mig nu? Jeg husker stadig. Husker også din. Wow, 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 wow. I kysset. Og gjorde sjove ting. Sha-la-la-la. Wow, wow. Oh, kan. Jeg står her på spring. Kan, der vil også være andre. Søde bliver han dig. Og mange andre drenge ligesom mig. Hvad end sker, så kan vi stadig mødes. Du gør mig stadig varm. Åh, kan. Når vi sover arm i arm. Åh, kan. Hallo? Nå, dag, Gud, Gurli, ved du hvad, det er godt, du ringer lige nu, dog. Vi står faktisk lige midt i det her Grand Prix ind i fjernsyn, dog. Hvad? Ja, vi fik hamburg med grøn langkål og brune kartofler ni over hotel sammen med det her snos af snapshot. Men ved du hvad, det er godt, du ringer lige nu, dog. Hvad? Jo, jo, fik også hvide kartofler, ja. Både brune og hvide kartofler, ja. Men det går altså ind, det her, Gurli, så farvel, dog. Hvad? Men jeg elsker også dig, Gurli. Kan, der vil også være andre. Søde bliver han dig. Og mange andre. Drenge ligesom mig. Hvad end sker, så kan vi stadig mødes. Du gør mig stadig varm. Åh, kan. Vi sover arm i arm. Ja, hallo? Er det nu dag igen, Gud, Gurli? Ved du hvad, det her det går simpelthen bare slet ikke. Det må du fandme da kunne forstå. Hvad? Om vi fik Asia? Ja, Gud, fanden fik vi da Asia? Men du kan da ikke med at ringe i den måde. Det må du da kunne forstå. Hvad? Jamen, Gurli. Det har der fortålt det 117 gange. Kanal 1, det er Danmark. Kanal 2, det er Tyskland 1. Kanal 3, det er Tyskland 2. Kanal 4, det er Tyskland 3. Kanal 5, det er Nørrem Smede og ned. Og hvis du kører med video, så er Kanal 8. Farvel. Gå! Kan, der vil også være andre. Søde piger end dig. Og mange andre. Drenge ligesom mig. Hvad sker så kan? Nu skal jeg fandme lige sige dig en ting, ved du hvad, når det er to ting, du kan da ikke blive ved med at ringe herind, hva? Apoloti? Du har vel lukket dem ind, Gurli? Nej, det var godt. Så skal du lige høre rigtig godt af det her en gang i år. At video og fjernsyn, det er dit. Ja, jeg ved godt, det er mit, men nu er det altså dit. Ja. Og hvis de spørger til cigaretter og til spiritus, så sagde du bare, at du aner ikke, hvor det kommer fra. Du aner ikke, hvor det kommer fra, sagde jeg jo. Ja. Så kan du bare sige til mig, at jeg kommer nok ikke hjem sådan lige med det første. Ja, så farvel dog. Hvad? Ja. Men jeg elsker også dig, Gurli. Ja. Jeg skulle hilse fra Gurli. Det går fint. Ja. Oh, God. Thank you.